Halløjsa YouTube. Hej med jer, du. Så er vi tilbage. Og vi ved godt, vi har været lidt inaktive. Det er fordi, vi ikke har fået taget sammen til at optage en video. Inaktiv. Du. Altså, du er indad. Glem det. Ja, det. Og i dag spiller vi, hvor vi sådan skiftes til at have headsetet på. Så vi kan høre hinanden, plus at vi kan høre spillet begge to. Og det er mig, der starter med at have headsetet på. Jo. Og vi laver i dag en special gang, hvor at jeg styrer musen, hold nu kæft. Og han styrer tastaturet. Han. Og Malte, han styrer tastaturet, og jeg styrer musen. Og vi skal spille, som I nok har set på titlen, både på videoen og i spillet, Slenderman Must Die, Chapter 8, Sanatorium. Og det har jeg ikke øvet mig i at læse. Og vi har spillet det en gang før, og der bliver vi så fucking skræmt. Det var fuldstændig sådan. Vi kom ind i et rum, så vender vi os om, så spawner der et hoved foran os, så brugte jeg alle vores skud på det lille hoved, og det var bare sådan et lille skrumpehoved. Men vi fandt så ud af, så snart du har dræbt Slender, så er der intet at lave i spillet. Nej. Så, men jo, det er fedt, så længe det var. Okay, er du klar? Ja. Jamen, jeg ved ikke, hvad der er styr. Det er den og den der. Og så for at sætte sig ned, det er en af dem der to. Nej, det er den der, og du kan ikke skifte våben. Du har et våben. Det der, det er løve, og det er det at sætte sig ned. Okay? Jamen, du skal så sidde sådan. Ja. Sæt dig nu, som du lige synes, der er godt. Jeg skal bare kigge rundt med musen, så jeg kan da bare være lige meget. Okay. Return Sanatorium. You are sick and tired of all the stories you have listened about Slenderman talking to children and killing people. It's time to change that. You came at your first location, Sanatorium. There are rumors that Slenderman likes to hang around these grounds. Take your gun and shoot him. You have to select eight papers because that is the only way that Slenderman will appear to you. If you are lucky, you can find a shotgun. What? Så kan man godt skifte våben. Be careful, ammo is very limited. You have just enough to kill him or die trying. That picture. Turn on your flashlight. How? Det er F. Beam. Gun. Beach. E. Oh ja! Vi har et... Og kan du ikke huske det dernede? Fuck it. Jo. Det var vist tegn. Der er noget her. Nej. Der. Ja. Ja, det er der. Gå derind. Der. Jeg kan ikke gøre andet end at kigge rundt og skyde. Okay, ja. Okay, nu har vi 10 ammo. Nu er det lige meget, hvis vi finder det der 20. Ja, okay. What? Nej. Already? Er det overhovedet en page? Ej, ups. R. Så reloader vi. Kom nu, vi går derhen. Kom nu. Hey, altså, hvordan dræber Slenderman egentlig? Det er det der hoved. Det har jeg også. Det skal du Nå, have. ja, Skal vi ikke gå ind i det her rundt? Jeg skød ned! Vent dig om! Han er lige udenfor, kan jeg høre. Han står lige derovre. Jeg kan høre ham! Prøv at trykke G. Lad os se, om vi kan kaste en grenade. Ej, pis. Kom. Løb den der vej. Nej. Gå. Jo, vi skal ikke dræbe ham endnu. Løb! Ses! Jeg kan høre ham. Han er efter os. Det er løgn. Han er efter os. Jeg kan høre ham. Ej! Han er bag os. Jeg kan høre det der. Tryk F for fanden!
Nej, der går vi ikke ind. Nej! Nej, hvordan kunne vi blive forskrækket over den sidste gang? Lol, spillet lækker. Vent lige. Okay, sådan der. Fuck you, bitch! My back to look so good. You ain't scared anymore. Fuck, vi har en sædel. Nu er han hurtigere. Han er lige udenfor. Jeg kan høre ham. Nu forsvandt lyden. Der er lyden igen. Han er derinde. Ja. I need to find a key. Han er lige herovre et eller andet sted. Skal vi gå ud? Okay, han er helt væk. Hvorfor kan jeg bare høre den der slenderlyd hele tiden? Svedig hænder allerede. Jeg sparer lidt på batteriet, fordi den løber nemlig ud på tidspunkt. Meget hurtigt faktisk. Okay, stopper den. Nu går jeg. Fordi vi bare løb væk, det var fordi, at hvis vi bare dræber ham nu, så er der intet at lave. Ja. Og plus, at så bliver der uhyggeligt. Jeg kan huske sidste gang vi spillede, vi dræbte dem med det samme, så er der bare intet sjovt. Are you ready for this? Yeah, I'm ready for this. Sådan løber. No! For satan! Jeg kan ikke løbe. Er han overhovedet? Nej. Jeg kan høre ham! Fuck, det er højt. Fuck my life. Gå hen, så du kan åbne. Okay, det kan du ikke. Vi skal ned ad den der gang, vi så ham ved. Jeg kan huske, der lagde noget ammo nede i en af rummene. Den der var i tøj, jeg ikke gå. Fuck. Det er sikkert herinde. Ja. Altså de der hjørner. Okay, hvilken vej skal vi gå? Skråt! Han stod lige derovre. Kom, tag ammo! Nej, vi skal jo lige så... Vent, der er den. Gå nu væk. Han stod der ikke. Jo. Tag nu ammo'et, for fanden! Jeg vil prøve at gå derover. Hvad er det der? Ui. My life, mand. Han er derovre. Jeg kan høre lyden, hver gang vi vinder. Nu kan jeg ikke høre ham. Nu kan jeg høre ham. Nu kan jeg ikke høre ham. Nu kan jeg høre ham. Nu kan jeg ikke høre ham. Nu kan jeg høre ham. Hey, var det ikke noget, der var mega højt, når jeg lader? Jo. Nej, nu. Okay. Er han derude? Hvilken vej? Rend den der vej, jeg kan ikke høre ham dernede. Ikke. Føj. Han er lige bag os nu. Fuck, det er højt. Shit, mit liv! Jeg kunne bare høre, at han stod. Hallo, kom nu. Tag nu gun. Hallo, jeg kunne bare... Hallo, Malte. Jeg kunne bare høre, lige pludselig så blev lyden bare mega høj, og så tænkte jeg bare, han står lige bag os, så vendte jeg op. Jeg nåede ikke at dræbe ham. Kom nu. Okay, tag godt. Oj, shit. Okay. Look at me now. Nu dræber vi ham. Gå derind og find de der skud der, og så killer vi ham. Ja, jeg hader ham. Det er herinde. Jeg hader ham totalt. What the fuck? Oj, shit. Vi har nogle ting. Oj, shit. Undskyld for laggen lige nu. Okay, sådan der. Sådan der. Nej, what the fuck? Hvad sker der lige nu? Det var fordi, du har sat det på pause, din klon. Ups. Okay. Vi skal snart til at ende episoden. Hvis jeg bare kunne ramme ham! No! No! Nej! Han skød 100 ved et slag! Hallo, nu dræber vi ham fandme. Nu er jeg ikke bange længere. Vi skal tættere på den her gang, og så gå bagud, når jeg begynder at skyde på ham. Ja, men det er svært altså, når du vender dig om og løber. Og så lad være med at løbe ned ad gangen. Så bare gå. Så kan jeg også bedre ramme. I got this. Gå bagud! Ja, vi fik ham! Ja. Ja, vi har klaret spillet. Fuck dig, Slender. Hvad? Fuck, han er ulækker. Ej, nej, han forsvandt. Spiller ikke færdig nu. Jeg er bange for den.
my god! Du er derinde! Det har han ikke gjort før. Sidste gang blev han liggende. Det er et næsehorn. Det er min onkel, det der. Prøv lige at kigge der. Au, det må fandme gøre ondt. Kæft, vi har ikke mange skud. Vi skal derned. Jeg kan huske, der ligger skud inde i det rum der. Derinde i det rum der ligger der skud. Det kan jeg huske. Jo. Åh. Bare perfekt. Så vi går derned. Kom, YOLO. YOLO. YOLO! Nå, okay, jeg kommer. Lex. Skal vi sige, at hvis vi lige går hele med dem rundt, og vi ikke har set ham, så er det fordi, det sker ligesom sidste gang. Så har vi simpelthen vundet. Ej, jeg kan ikke lide... Det var den der stille look. Hende der kan jeg godt huske sidste gang. Kan du huske hende? Lol, hendes arm. Det er du jeg tror, det er skud der. Prøv lige. F. Det er skud. Nej, det er ikke. Det er ikke skud. Det er en finger. Det lød som den der... Hende der, hun lød som sådan... LOL, det er så realistisk ud. Umærkeligt. Urealistisk. Og så må jeg kigge på hendes arm. Hvad skal jeg på den? Det er fordi, de bukkede ind i væggen. Den var sådan sådan. Jeg kan godt huske det her fra sidste gang. Kan du huske det? Jo, fuck, jeg fik en i et stort chok. Det gjorde jeg også. Jeg kan høre den der. Kan du høre den nu? Nej, det kunne jeg høre, da hun kom. Altså ligesom den der, når Slender ser en. Den lyd kom der, da hun... Jeg tror altså, vi har vundet med den. Altså, jeg sparer lige på... Jeg stod mega... Ja. Teleporter, mand. Kæft, nu var jeg lige... Jeg tror altså, vi har vundet. Så skal vi bare finde sædlerne. Så der var en dør. Hvad? Ikke noget. For det gør ondt i mit øre. Skal vi ikke trække ind der? Jeg har jo en Det var gang. her, hvor vi døde. Prøv at vente om. Han står der. Men det er fordi, så vil jeg høre ham. Står lige på strøm 10, 9. Ej, altså jeg tror også, vi har vundet med det. Vi skal bare finde sædlerne nu så. Fuck, der er mange rum. Jeg kan ikke finde nogen sædler. Jeg har ikke fattet, vi har vundet. Man skal finde de der 8 sædler. Vi fandt jo en sidste gang, der hvor vi døde. Jamen, det var fordi, han levede. Det har jo intet med det at gøre. Hver gang du finder en sædel, begynder du bare at blive hurtigere. Det kan være, at liv op, hvis vi finder en sædel. Jeg håber ikke. Hey, skud. Kæft, vi har mange skud. Ej, vi skal finde shotgunnen. Shotgun skud, det giver sgu god mening. Gå nu om. Ja, jeg sparer lige lidt. Men det var lige 10, 9, ikke. 10, 9, ikke. 28, 6. Så er det pik. Det er ikke altid så sjovt at have fedtsættet på. Kan du høre ham? Du skal virkelig sige til, hvis du kan høre ham. Jeg kan ikke høre ham. Men der er ikke det Hvad der. er det? Dum mad. Vi fik 5 liv. Kan du huske, den fandt vi også sidste gang? Nå, det er derfor, at der står mælk rundt om. Nå jo, det kan vi jo også. Jamen, for mig. Hvad fanden sådan en guld til? Jamen, det var jo alligevel. Ny gang. Nå, nej. Sædel. Hvorfor tager man ikke bare sådan nogle sædler? Jeg er bare så 8. Færdig. Jeg er bare så bange for, at han kommer igen. Nej, det gør jeg ikke. Og hvis han gør, så skider jeg så hårdt i. Okay, der har været party herinde. Det er 2 næsehorn. Prøv lige at sætte dig ned. Måske det er et elefanthorn. Nej, det er ikke den der. Okay, man kan ikke sætte sig ned. Hallo. Nå, okay. Så slukker du bare flashlightet. Mælk. Og hvad er det der? En kartoffel? Jeg tror, det er en cookie. En cookie? En cookie? Hvis det
så lige spawner noget der. Bare blæ! Da jeg sagde blad, så vendte jeg mig om, og så slukkede flashlightet. Og så er næsehorn igen. Ja. Nej! Jeg kan høre Slender! Han er ikke død! Han er lige herude, Jeg kan høre ham igen! Nej! Hey, vi har fået tid. Lyden bliver højere, han er hernede. Hvordan kan jeg komme i live, mand? Vi har skudt ham! Sådan noget urealistisk pis. Nej! Han er dernede. Der. Ja, altså, jeg vil bare lige hilse og sige, at jeg tør ikke gå der. Nå, okay, det gør jeg. Slenderman. Han er der. Beach. Slenderman. Beach. Kæmpe hoved. Beach. Beach. Beach, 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 beach. La. Bare bliv ved med det. Lad mig se. Det døde han igen. Kæft, din noob, mand. Han er egentlig ulækker i hovedet. Jeg vil se det. Du se. Okay, skal vi stoppe med at spille nu? Jo, altså, det er jo ikke sjovt, når vi vinder sådan. Nej, fordi vi har allerede dræbt ham 2 gange, så vi er faktisk ikke bange mere. Prøv lige at pas på. Pas på hvad? Ham der. Han er ulækker. Føj for fanden. Nå, men... Æd bly. Nå, men det var vist nok for den her gang. Ja. Og vi vil, vi skal lige finde en, vi vil komme til at spille andre gyserspil. Ja, vi skal lige spille toren lige her snart igen. Ja, vi skal snart til at spille toren igen. Og bare lige for at sige, at det her, det var Slenderman Must Die Chapter 1. Det har jeg sagt i starten. Okay, ja. Bare lige for at se og vi spiller chapter 2. Og den har vi ikke prøvet før. Nej, bagefter. det bliver mega Og den er helt ny. Så... Altså, på game shit. Det bliver aldrig kedeligt. Men ja. Så ses vi. Ja. I vores næste video. YOLO! See ya.